Man må ikke snakke. Må jeg lige få kolort på sig? Du mangler et ord, Bertil! Jeg hedder Rita. Og jeg hedder Clara. Og jeg hedder Bertil. Og vi skal lege lege, vi kalder os Sig, du og Signe. Bertil tager dig. Kom, Alex. Vi går på det der. Bertil tager lige nu et klip fra serien Akkerød, som er den, vi er med i. Vi ved ikke, hvad det er for et klip, og det skal han så prøve at fortælle os. Men han må ikke sige noget. Er det sjovt? Han kan ikke svare. Ja. Okay, vi er klar. Der står en ved siden af dig. Det er en dukken. En pige. Er det en pige? Det er en dreng. Er det dig? Er det Sibo? Ja, okay. Alex. Alex, han skælder ud. Hvem er du? Du er... En pige. Alex fortæller til AC, at han ikke gider... At være kærester. Han ikke gider at være kærester. Boom, der var den. Nej! Stop nu. Jeg gider ikke med dig op på min værelse. Og jeg gider slet ikke være din kæreste. Hvad? Var du bare... mega tavlig? Nu vil jeg sætte mig ned. Er det så meget? Ja. Det bliver spændende. Okay, klar, så er noget rigtig sjovt. Okay. En pige. Molly. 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 Brutter. Molly, hun brutter. Lort. Molly, Molly for kolort på sig. Der var den. Bum. Molly for kolort i hovedet. Bløh. Jeg er ikke bare god til at ligne en ko. Fordi jeg kan lidt på en måde se hendes ansigt. Du kan jo se, hvad hun... Eller lige om lidt til griner hun sikkert, fordi hun siger, nu smiler hun. Åh, Rita, hun bliver rørt. Det er en kysse. Eller så er det en break-up scene. Nej, ja, det er break-up scene. Okay. Ja. Okay, en mand, en dreng, en Sibo, min far. Ole Bøjsen. Når han finder trusserne. Ah, en far finder menstruationstrusser, og Jule bliver mere ked af det. Ja. Den her ud af det, og så går du i gang. Fuck. Ingen må vide det her. Så, der tager jeg. Hvorfor skal du så også om hele tiden? Jamen, skat, Julia. Så er det altså... Det er altså, men... Man kan se, han sådan tænker over det. Okay, han er overrasket. en pige? Det er Emily Fie. Fie er der. Fie sidder. Fie står og fortæller. Hun prøver at stoppe. Nå, det er du prøver at stoppe, Fie. Otto prøver at stoppe Fie. Du er der ikke. Ikke dig. Hun kommer i tanke om noget. Hun finder ud af noget. Hun rækker fingrene op, og så vælger Dan hende. Og så vælger Dan hende. Hun udtrykker sig. Okay, hun rækker hånden op i klassen. Fie er ved at afsløre yeah. Det pinlige nytår. Og så siger hun, at de har kysset. At Otto og Silke har kysset. Ja, ærlig. Tak. Hvad er der sket med dig, Otto? Jeg skulle bare sige noget til Fie. Har du givet Otto et blåt øje? Nej, det var bare fordi til nytår, så fik Otto det blå øje, fordi til nytårsfesten spiste lige sådan en værk. Okay, Bertil, hvad siger du til, at mig og Klux bare lige tager det sidste klip? Jo, jamen... Det gør vi. Fuck, det er sjovt. Enig. Okay. Rita, undskyld, Selke. Man må ikke snakke. Der så skider man! Lort. Det er det, hvor de siger, ej, man må ikke snakke om lort. Ja! Nej, det var ikke det. Har I set den samme sætning? Ja! Vi skal ikke snakke om lort. Man skal ikke snakke om lort med drengen, når man kysser. Nej! Man snakker ikke om lort, når man er stor. Nej! Ej, nu det mangler et ord, Bertil! Okay, før mand, der kommer... mand? Nej! Os? Nej! Man. Ja! Mand? Nej! Nej. Os? Hvad gør jeg? Prøv at tænke dig om. Prøv at tænk med den hjerne, Bertil. Hvad gør vi, kys? Ja! Ja! Yes! Gælder du den? Sådan. Det der lige før med ham der, David fra A, ikke? Der var nogle ting, man snakker med drenge om, og så er der nogle ting, man ikke snakker med drenge om. Og jeg føler, at det, man er jo lort, det skal man ikke snakke med drenge om. Hvis I kunne tænke jer at se de her clips, vi lige har prøvet at se, uden at sige noget i fuld længde, så kan I trykke lige her, så kommer I direkte ind på DRTV, hvor I kan se Akkerød. Gør det! Gør det! Det er så fedt! Det var fedt! Gud! Hej! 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 Det er bucket list med 5 ting, vi skal gøre, så vi ikke længere er sådan, små børn. Nu gør vi det her sammen. Upassende!